Dette er så Wuda Buddha by. Dette er indkørslen til byen. Så kommer man ned i det store badebassin. Man kan kigge ind igennem indkørslen her. Og så kører man derned. Og så kommer man ind hernede. Jeg er på mit store hul. Det er vi på. Og så kan man gå hernede på det store hul. Kan man gå igennem der. Jeg skal lige hente jer igen så. Og så kan man gå hen i badebassinet. Det er ikke så dybt. Men det var Malle, der startede, og jeg byggede færdigt. Så er der Wuda Buddha bjergene. Lige dem her. Og det er opstået ved en tilfældighed. Så er der den berømte, som alle kommer til at se fra byen for at se på sodavandsholderen. Den holder Malle squash. Den har jeg bygget. Og så kan man gå ind af der. Og så kan man komme ind enten ud her. Eller derude, der er det store hul. Eller hvad med det? Eller der. Jeg ved ikke lige, om I kan se det. Ja, derud til Andelsbjergene. Det har jeg bygget. Så hvis man kommer ud her, så kommer man ud lige der ved siden af. Hvis man gik ind der, kunne man komme ud der. Og der. Og derover. Og dernede. Og derover. Nå. Men herover. Det er altanen først. Ja, det er altanen, hvor menneskerne bor. Som jeg har bygget. Det er Pokémoner, der bor her. Og man kan se ind her. Så. Nej, det er... Hvad er det nu? Det er Wuda Buddhas, der bor der. Ja, Pokémonerne bor nede i dalen. Det her er så Andelsbjergene, som Malle som det eneste har bygget. Og det der er kæden. Der er her ikke at komme op. Og for Andelsbjergene kan man gå ind igennem denne her port. Så kan man komme ud. Her. Derefter skal jeg komme. Lige her. Og så hvis man går igennem der, nu er man her. Derude af Andelsbjergene, det kan I godt se, ikke også? Og så hernede igennem, så kommer man også ned til det store hul. Og så er der en vej her. Og så kommer man ud til de andre. Men hullet er blevet lidt tilbygget. Nu får I et sidste billede af Wuda Buddha by. Det er Malle. Han har bygget Andelsbjergene og starten til badebassinet. Det er Sara. Hun har bygget altanen. Det store dybe hul, som I så rigtig mange gange. Og indgangen til byen. Og jeg er Sigrid. Jeg har filmet, og jeg har bygget de fleste tunneller. Og de der Wuda Buddha bjerge, sodavandsholderen og rigtig meget andet. Hej! Sådan, nu kommer jeg! Nej, jeg skal...